Hej, mit navn er Jeanne Ferry. Den her lille video, den henvender sig til dig, som er pårørende eller i familie med et menneske, som har langvarig men efter en hjernerystelse eller et andet hovedtraume. Det kan også være efter en hjerneblødning eller en blodprop i hjernen. Det tip, jeg gerne vil give dig her, det handler om, hvordan du kan få et godt samvær med et menneske, som har den her lidelse. Det er nemlig sådan, at hvad enten det er den ene eller den anden type lidelse, så er der tit og ofte en træthed forbundet med de her lidelser. Og det gør, at mange mennesker, der har de her skader på hjernen, godt kan trække sig fra socialt samvær. Måske kan du opleve, at du flere gange har prøvet at tage kontakt, og vedkommende vender ikke tilbage. I virkeligheden så kan det handle om, at vedkommende slet ikke kan overskue et møde. Og så kan det også handle om, at der er nogle følelser i spil, nemlig følelsen af dårlig samvittighed. Det her med, at man godt kan føle en form for skyld over, at man er havnet i den her situation, kan også være med til at gøre, at man ikke rigtig får dyrket det sociale samvær. Men her kan du som pårørende rent faktisk også godt gøre noget. Noget af det, der er vigtigt, det er, at der er struktur på tingene. Det har man rigtig meget brug for, når man har sådan en skade. Det vil sige, at man har også brug for, at man mødes i et tidsrum, der er aftalt. Så det jeg vil anbefale dig, det er, at næste gang du skal lave et arrangement med en, der har den her skade, så vil jeg anbefale dig, at du siger, at du kommer klokken det, og du går klokken det. Så I har et aftalt tidsrum, hvor I ses. Det vil nemlig gøre, at den her person, der har skaden, kan enten hvile sig op til I skal ses, eller ved, at når du er gået ud af døren, jamen, så kan vedkommende tage sig et hvil der. Noget, der også spiller en væsentlig rolle i det her med samvær, det er akustik, der hvor man er. Det vil sige, du kan godt opleve, at vedkommende måske ikke har lyst til at bevæge sig ud i en menneskemængde, ud på en café. Fordi akustikken kan jo være voldsom der. Altså, der kan være for meget lyd. Der kan også foregå for meget. Måske er der et virvar af mennesker, der vælter rundt mellem hinanden. Og det kan også være meget forstyrrende for et menneske, der har en skade på hjernen. Så noget af det, jeg godt kunne anbefale, det er at holde jeres møder et stille og roligt sted. Og hvis I skal mødes ude, så er det måske en idé at gøre det i sommertiden, hvor man kan trække hen i en park og sætte sig, hvor der er fred og ro. Eller i hvert fald på en café, hvor man kan sidde udendørs i rolige omgivelser. Jeg håber, du kan bruge det her tip til noget, og hvis du har lyst til at vide mere omkring mig og mine ydelser, så er du velkommen til at klikke dig ind på min hjemmeside, som er jeanneferry.dk.